Og Søren, halløjsa. Jeg er karakterskuespilleren Martin Buch. Den er jo kold. Apropos kold. Nu kan du se mig som kammertjener Kold. I Tordenskjold var Kold. Og Jakob Oftebro spiller også en lille smule med. Og de dernede. Meget små roller. Ukendte skuespillere. Det er lige meget. I får lige en smagsprøve på Kold her. Mit navn er Christian Kold. Jeg var Tordenskjolds kammertjener. Du bliver nødt til at spørge dig selv, hvem du dybest set vil være. Vil du være en liderlig idiot, der helt og holdent mangler impulskontrol? Eller vil du være et voksent menneske? Et hårdslående drama. Tordenskjold og Kold. Med Martin Buch som Kold. Jeg spiller Kold. Christian Kold, kammertjener. Martin Buch, mig. Tordenskjold og Kold. Nu ude på DVD og digitalt.